Hej, Henrik Mathiasen, Optimisten.dk. Jeg har lavet en uddannelse, hvor man kan blive certificeret optimist. Det er for alle de her nysgerrige, positive mennesker, der godt vil have et bevis for, at de er optimister. Vi skal igennem nogle forskellige bøger. Vi skal igennem optimisme. Den er selvfølgelig vigtig. Vi skal også se på hverdagsglæde. Det er ikke nok, at vi kun er glade på arbejde. Det er hele vores gode liv. Vi skal gøre endnu bedre. Og en sidste bog, vi skal igennem, er, at det handler om dig selv. Essentielt, at du er den vigtigste person i dit liv. Hvis du har det godt, hvis du er i balance, så kan der være mere for alle mulige andre. Og når vi så er færdige, så har vi simpelthen får vi et certifikat på, at vi nu er optimister og kan håndtere modgangen på positiv facon.